Christian Day.
リーグ終盤です。Thank you.
Og det bliver også godt i år.
Simon.
Så går vi videre til singlerækkerne. Vi starter igen i økse. Yngre pige single. På den tredje plads. Nige Skov, Salhavn og Spørgen. Thank you.
Lad os give dem op. Thank you.
Lad os give dem hånd. Tak. Og hjemme på bordtændsvejen vil jeg gerne sige tak til spillere, coachet, publikum, alle de frivillige hjælpere.